se, pap, der er palmer! Yndlingstræ. Jeg er ikke dit yndlingstræ. Jo, du er noget helt specielt. Det ved jeg sgu da godt. Velkommen til den her video. I dag der skal vi lave sten, saks, papir, date. Og vi er lige nu, lige omkring Barcelona. Vi skal til Palelia. Det hedder Kalelia. Nå, er det Kal? Du siger det altid forkert. Hvorfor vil jeg gerne sige Palelia? Hun sagde også lige før, der skulle vi have en kande med vand. Så sagde hun, en vandkande ham. Jeg tror, jeg har fået solstik. En vandkande ham. I dag der skal vi sten, saks, papir hele vores date. Og lige nu der er vi faktisk i Kalelia, hvor vi skal sten, saks, papir vores allerførste ting. Det bliver sejt. Lad os lave sten, saks, papir, om vi skal op og flyve i den her paraply-ting. Eller paddleboards. Eller paddleboards. Det vil jeg det er helst. Kedeligt. Lad os krydse for, at vi skal op og flyve. Sten, saks, papir, nu. Nej, nej, nej. Vi skal op og flyve. Mor, det her, det må du undskylde, det er Alex i dag. Så er vi heroppe. Jeg fik smuglet kameraet med. Vi er så langt op lige nu. Jeg tror, jeg har fundet jer højdespænd. Se, hvor langt ned det er. Hvis jeg taber kameraet her, ikke? Prøv at se udsigten. Er der mange? Ja. Det skal du være. Prøv at se, hvor langt væk båden er. Var det det værd? Det var det værd. Hvis I ikke har prøvet det før, så gør det. Selvom I er bange ligesom mig. Er du stadig bange? Nej. Sten, saks, papir, om vi skal have nachos eller blæksprut. Ej, er det portierstegt blæksprut? Det ved jeg ikke. Og så kan jeg godt lide. Hvis det bare er sådan lange med sugekopper på, så kan jeg ikke så godt lide. Hvis du vinder, så er det nachos. Så er det nachos. Sten, saks, papir, nu. Ej, ærgerligt, ærgerligt. Jeg elsker deres nachos, der er noget smør. Møj godt. Pep, prøv at se, der kommer nachos. Pep, hvad var det, dit glas smagte af? Det lugter af karaklud, det her glas, så jeg har et andet glas. Jeg siger til dem lige om lidt. Sorry, my glass smells like karaklud. Den klarer til at smage dem her. Det der, det er bare den gode nachos. Og, ja, og det er det, de er virkelig gode. Okay, jeg tager det med ost på, og så smager man. Smag det. Smager det godt? Delicious. Min tur. Er det måske bedre end blæksprut? Ja. Sten, saks, papir om at spise alle jalapenos, der er i ens skål. Jeg har allerede spist mange af mine. Sten, saks, papir nu. Jeg giver fandme sagt, det gør. Er det stærkt? Er du død? Ja. 4 styks. Åh nej. Pep, der er is. Is, okay, okay. Is eller bade? Is. Okay, er du klar for det? Sten, saks, papir. Vi skal ud og bade. Men Pep, vi skal også ud og dykke. Pes. Vi går ud og bade. Er du klar til at bade? Er du klar til at bade? Jeg skal fandme dykke. Der er fisk her i landet. Det er faktisk nogle flotte solbriller, du har. Skal vi lige se, hvordan du fik dem? Skulle vælge. Hvad har du så valgt? Synes du, det er flot? Synes du ikke? Skal jeg vælge nogle andre så? Synes du ikke, de er flotte? Jo. Men skal du have nogle? De er pæne. Synes du? Ja. Jeg køber den her taske. Den er så fed. Pap, sten, saks, papir. Sten, saks, papir. Jo. Sten, saks, papir. Nå, pap, sten, saks, papir. Sten, saks, papir. Jo. Der vil du have. Du er altså flot. Sten, saks, papir. Sten, saks, papir. Sten, saks, papir. Du vandt. Jeg giver solbrillerne. Eller armbåndet. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Du var glad. Ja. Nu får du være glad. Det er stort. Hvad var det, du sagde lige før? Bare svært af i flere år. Kærlighed og kys og kram hele tiden. Massage hele tiden. Jeg er lige færdig. Jeg er helt sådan ked. Ked af det på en god måde. Du begynder at græde. Her kommer de. Nu kommer de. Ej, må ikke tabe dem. Solbrillerne. Nu kommer solbrillerne. Tænk, jeg står og holder dem her lige nu. Min ryg brænder som 15 år i en badebalje. Kom nu, din pap. Hold da op, bare. Din sild. Og der er set her papir på, hvem der går under først. Sten, saks. Jeg vidste det samme. Din tur. Nu skal vi til fest. Sten, I'm under the water. Så starter han ikke til at mærke på den, så bliver han bange, og så slår han ind. Vandet er vandet blødt. Målet er at fange en fisk. Nu har vi lagt ved stranden. Vi har lejet en masse i vandet. Jeg synes, at vi skal ud og køre på jetski. Jeg vil gerne jetski. Du vil gerne. På bananen. Altså den, der bliver trukket efter en båd. Sten, saks, papir, nu. Yes! Vi skal jetski! Har du nogensinde prøvet jetski før? Nej. Så bliver det her skide sjovt. Vi har lige ramt en jetski! Og min bukse er revnet! Man kan se min dildo! Fuck, hvor er det pinligt, at skulle sætte sig op i en båd bagefter sammen med to andre. Ej. Vi skal til at ned og have aftensmad. Vi starter med en forret, vi skal spise tre forskellige steder, har vi besluttet os for. Vi gider ikke spise samme sted, så vi sten, saks, papir om, hvilket sted vi skal spise til forret. Du vil gerne spise i All Inclusive nedenunder. Og jeg kunne godt tænke mig at spise på Beach Barn, så jeg elsker det sted her. Sten, saks, papir. Sten, saks, papir. Beach bar. Når man går op ad trappen her, så begynder vibesen allerede at sprede sig. De spanske gener. Her skal vi have forretten. Det er sgu da lækkert. Prøv lige se mig. Der er havudsigt lige derude. Nelly starter med en vand, og jeg starter med en Cola Zero. Og så har vi bestilt nogle forretter. Altså, vi har ikke fået forret hernede før, men det ser faktisk meget godt ud, det her. Lækkert, så tror du ikke, man tager tomaten på brødene? Det tror jeg måske. Hvad tror du, det her sovs er? Tror du, det er kaj? Jeg tror, det er... Nej, er det barbecue?
Barbecue. Ja, barbecue, ikke? Der er i hvert fald kommet noget olie på det her. Er det godt? Det er nice. God forret. Godt, jeg vandt. Det var pissegodt. Jeg var ikke det? Ja, jeg var vild med det. Se, Pat. Jeg elsker det her sted. Men nu er det hovedret. Cornelia Kampsted. Det er bare. Du er en klods. Okay, jeg ved ikke, hvad det her sted er, men jeg vælger det. Der er live musik. Og det synes jeg, det er hyggeligt. Hvis jeg vinder, så spiser vi her. Jeg aner ikke, hvad det er. Jeg ved ikke, hvad mit men så spiser vi der. Mit sted er herinde. Du vælger det her? Ja. Det er altså også vildt lækkert. Det ser hyggeligt ud. Det er det samme som Beach Barn. Det er præcis det samme som men I. Det er samme ejere. Sten, saks. Er du klar? Okay. Sten, saks, papir nu. Yes! Her kommer vinderføden. Vi sidder her og spiser direkte udsigt til live musik, der starter lige om lidt. Det glæder vi os til. Men maden, den er questionable. Okay, enten er der hamburger. Hamburger. Salat. Altid noget nachos og sådan noget. Jeg spurgte Jenner, om jeg skulle tage nudler, eller om jeg skulle tage pizza. Og så siger han, pizzaen er for køleskabet. Jeg havde sådan lyst til at få pizza i dag. Det er det seriøst, det eneste, jeg ville have i dag. Det er trist. Men nu får du nudler med grøntsager. Nu får jeg nudler. Så kommer Jenner ud med det, jeg kalder nudler fra Lidl. Det er ikke fra Lidl, det er fra Netto. Præcis den her nudelmix. Altså præcis den her nudelmix. En til en, det køber jeg Netto til 35 kroner for et kilo. Du kan også mærke, det var blevet varmt i mikrobølgen. Ja, det. Er det, der er noget, der er stift. Det har bare været mikrobølgen. Ja, det har. Ligesom pizzaen. Vi spiller ikke engang live musik med, at de er gode. Altså, vores all-inclusive er faktisk bedre, og det troede jeg aldrig, jeg skulle sige på den her tur. Nå, efter noget af en oplevelse med noget rigtig lækkert Netto-mad. Altså, ikke noget hate til Netto. Det er fucking lækkert, når du køber det i Netto. Men ikke når du køber det på en restaurant. Ikke fedt. Så skal vi have dessert nu. Og Nelly vælger en dessert. Jeg vælger en dessert. Sten Saxen, I kender den for fanden. Og jeg har valgt mit sted. Det er simpelthen den der. Lige der. Okay. Hvad vælger du, Pat? Jamen altså, fordi jeg ikke kan vælge det samme, så vælger jeg bare den anden side af gaden. Den der. Yeah. Min er bedst. Se, tak for fjern. Ej, hvor ærgerligt. Lad os gå ind og få noget dessert. Yeah. Jeg elsker is. Jeg har fået min dessert, og den ser jo godt ud. Kan du lide den? Ja. Kun ja? Ja. Jeg vil hellere have den bare. Jeg har fået min is. Der er sorbet i bunden af min. Er der sorbet i bunden? Lemon sorbet. Du elsker sorbet. Jeg elsker sorbet. Det er blevet aften, og vi skal til at vælge, hvad vores næste dating den skal være. Og jeg tænker, vi laver stedet spire om, om det skal være fiskespag, eller om det skal være pedikyr. Ja. Jeg håber, det er pedikyr til dig. Så du håber, jeg skal have rettet min negle, eller det du siger? Ja, og især på tæerne. Så hvis du vinder pedikyr, ja. Hvis jeg vinder fiskespag. Ja. Jeg elsker følelsen af fiskespag med efter, fordi hendes fødder, at jeg er så glad til. Sten, saks, papir nu. Yes, yes! Den er vigtig, Pat. Du skal have fikset negle. Jeg skal ind og have fikset min negle. Og jeg kender en sød dame her på vejen. Ja, for du fik lavet negle i går. Fingernegle. Nu skal jeg have lavet min tånegle. Det er så lækkert. Syg date. Det er virkelig lækkert. Er du klar? Det er dig, der skal lave negle i dag. Jeg fik i går. Det ser ud til, at de har tid. Der er 25% i dag. Hun har lige vendt skiltet. Skal vi gå ind og få det lavet, eller har de ikke åbent endnu? Der er rigtig blevet fikset op her. Jeg har siddet en massagestol endnu. Er det rigtigt? Er det ikke dejligt? Jo. Ligesom du kan lide det. Jeg har aldrig prøvet det. Så skal du have helt rene negle og... Jeg ved, om det er noget for mig. Det kan godt være, du bliver afhængig. Det er fandme en underlig date, det her. Kæft den dag, det har været. Jeg har aldrig gjort det her. Det er for min negle. Det er forfærdeligt. Det ser godt ud, skat. Kan vi også gøre gang? Så river jeg min neglerødder. Ja, kan vi stoppe nu? Nelly kunne ikke lige lade være med at forlade sine negler også. Tid til datens snacks. Vi går herhen. Vi begge vælger en chips. Jeg har kigget på den her. Jeg er ikke sikker på, at det bliver den, men hvor der er forskellige varianter. Nå. Rejechips. De er gode. Jeg vælger den. Nej, det er min yndlings. Jeg elsker dem. Så du vælger den her. Det er en jo. Vi skal have Dorito. Tada! Nu har vi valgt vores chips, nu skal vi have valgt vores slik. Og jeg vælger den her. Det er også min yndlings. Jeg elsker den her. Du tager alt mit yndlingsslik. To hver. Jeg vælger de her. Så er det jo min tur til at vælge. Jeg vælger de to. Den der er Pika Funky Mix. Okay, jeg håber virkelig, jeg vinder. Det håber jeg virkelig også. Ja, nu. Yes! To. Den her. Den der. Hvad er det? Så er vi kommet til drikkebar. Der er så meget spændende. Jeg vælger. En hel cola. Cola Zero. En store. Ja. Hvad vælger du som snack? Ej, det er lemon. Okay, vi vælger bare små. Yes! Nej! Men fordi jeg er så god til at vinde, så tager vi iced tea. Det er koldt skat. De er sygt populære, de her bamser og noget. Vi fatter ikke, hvad det er. Aner I, vi så det også på markedet, da vi var der i Danmark. Da vi lige har været på meetup, fatter ikke, hvad det er. Fatter ikke, hvad det er.